Vi skal i dag høre en meget spændende historie. Det er Foreningen Syd for Banen, der har udgivet en bog om den ilde set bydels lokalhistorie. Og til at fortælle den historie har jeg to gæster, Mogens O. Jensen og Niels Jørgen Rasmussen. Jeg vil gerne sige velkommen til jer, og tak fordi I er kommet, så vi kan få en snak om netop denne bog. Tak. Ja. Det er jo sådan, i forbindelse med jubilæet udgav den her bog. Hvordan, den her bog her, hvordan opstod ideen med, at I ville udgive bogen? Den opstod, fordi vi igennem de 10 år, den lokalhistoriske forening har eksisteret, jo har holdt en 6-7 arrangementer om året og haft spændende mennesker inde, der kunne fortælle om den niche i Sydbyen i Roskilde, som de ved noget om. Og også bestyrelsen selv har jo også bidraget med historier. Og vi tænkte, jamen der er så meget materiale, så det fortjener at blive nedfældet og få fotos og blive publiceret, så mange kan have tilgang til det og have glæde af det. Du siger jo netop, at der er mange, der medvirker. Det er jo en slags lokalhistorie. Og hvordan har I så udvalgt det, I har ønsket at tage med i bogen? Jamen det har jo været sådan, at flere bestyrelser synes, det vil de godt påtage sig. Og så kunne man så se, at om vi kunne lave noget om det og noget om det. Og, sådan. Og så opstod der ligesom nogle huller, hvor man sagde, at det, vi mangler også noget om Roskilde Ring, for eksempel. Og så kendte vi en lokalhistoriker, som havde arbejdet med det, og så inviterede vi ham med ind i det her. Og vi vidste også, at en lokal betjent, Eske Hansen, havde skrevet sine erindringer, og så han skulle også med. Og så blev det ligesom struktureret, sådan så man kunne sige, at jamen, vi har her en persons oplevelse af historien. Vi har familien Nielsen, der var meget, meget engageret. Jamen, det var ligesom hele familien, og så jamen, det blev egentlig meget godt og meget sammenhængende, synes vi. Og til sidst så er den her krølle ved det, at lige i øjeblikket, der arbejder kommunen jo med, hvordan Sydbyen skal udvikle sig, og det er så en byplanarkitekt for den gruppe, vi har fået med til at afslutte bogen. Ja, fordi det her er nemlig tænkt, jeg vil spørge om til sidst, ja. Hvad I forventer af det der. Men det må jo også have været lidt svært, fordi når man nu læser bogen og ser, hvad der egentlig ligger syd for banen, så er det jo ikke bare lige, det er jo nærmest blevet verdensberømt. Jamen det er jo fordi, at det er så spændende en historie. Altså nu har jeg skrevet det afsnit, der hedder noget med fra bacon og så frem, ikke? Det hele begyndte med bacon. Og det handler jo om, at under besættelsen eller ved krigens start, der var der eksporteret bacon til England, og man havde ikke fået afregnet herhjemme med de. Så de penge, de blev indfrosset i England. Og efter at besættelsen så var overstået, hvad skulle man så gøre med de penge? Bønderne havde fået deres forsvinende, og så stod man der med de her mange penge. Og der var der nogen, der fik den gode idé, jamen de skal komme erhvervet til gode. Og da man havde et svineslagteri i Roskilde, og da det lå centralt, så fandt man ud af, jamen det er der, vi laver et forskningsinstitut, og så er det så bygget ud derfra. Så kom slagteriskolen, så kom, ja, den ene uddannelsesinstitution efter den anden, ikke? Så det blev virkelig en synergieffekt, og det blev vokset og blev stort og spændende, og vokser stadigvæk jo. Det kunne vi jo vi kunne lave en hel historie om netop slagteriskolen og slagteriet, men jeg vil godt lige spørge om en anden ting, fordi nu bruger I titlen Syd for Banen. Hvad er det egentlig for et område, at det handler om? Ja, egentlig er det jo et lille bitte frimærke af jord. 2-3 kilometer på den høje led og 4-5 kilometer på den brede led. Det er jo ikke noget stort område, men det var jo marker, det var landbrugsjord, det var grusgrave, altså syd for det, der var den oprindelige middelalderby med dens afgrænsning med byvold. Og altså, i flere hundrede år var Roskilde faktisk en hensynende provinsby i Danmark. Altså, det var egentlig jernbanen, da den kom i 1847 mellem Roskilde og København, der gjorde, at der pludselig igen kom byudvikling. Og det vil sige, så opstod der en bebyggelse med boligområde og forretninger omkring stationen, altså uden for bymuren, altså syd for det derværende Roskilde. Og så stille og roligt er Roskilde så blevet udbygget i løbet af de der 150-170 år frem til nu. Men det etablerede borgerskab, altså de klassiske familier i den indre by i Roskilde, havde jo ikke noget forhold til området syd for banen. Det var jo landbrugsområdet. Så altså, det at bosætte sig der,
det var ikke det rigtige Roskilde. Nej. Så man kan sige, der var sådan den snært af Korsbæk over det, at der var forskel på folk. Ja. Så, og det er væk i dag. Altså, ja, man møder ikke den holdning i dag. Men vi synes, det var sjovt med glimt i øjet at navngive vores lokalhistoriske forening efter den gamle modsætning og kalde den Syd for Banen. Ja, fordi i alle byer, der er jo den her med, at der er steder, hvor man ved Gud ikke kan bosætte sig, ikke? Jeg tror, de har det i Glostrup, jeg tror, de har det i Slagelse, jeg tror, de har det masser af steder. Det er genkendeligt, det her. Men er det ikke meget sjovt, fordi jeg oplever i hvert fald Syd for Banen for noget helt specielt, helt fantastisk. Men vi skal også lige høre lidt andet, nemlig vi skal høre om jeres forening, Syd for Banen, Lokalhistorisk Forening. Hvordan startede det? Det begyndte i 2009-2010 med, at vi var nogle stykker, der fandt hinanden. Det var blandt andet Niels Jørgen, det var Jytte Larsen, som i mange år arbejdede som frisør på Astercentret. Det var Lotte Fang, som jo har lavet masser af lokalhistorie i Roskilde. Henning Olsen, der var pedel på Østervangsskolen. Tommy Hansen, som har udgivet mange bøger omkring blandt andet Livgardens historie, og også det kvarter, han bor i omkring Bakkedraget. Og der var flere andre med, og ud af den arbejdsgruppe prøvede vi at arrangere en lokalhistorisk aften om bydelen Syd for Banen, og også lidt senere en forårsbyvandring omkring den gamle dyrskueplads, hvor Amtsgården og det, der før var socialforvaltningen, blev bygget, og kvarteret omkring Eriksvej, det der med, altså den forrige, altså det, der før hed Kamstrupstien, hvor der lå garverier, og vi oplevede jo, at vi sprængte alle rammer, altså 120 mennesker til en foredragsaften, 300 mennesker til en byvandring, og vi var jo bare en lille arbejdsgruppe af folk, der syntes noget var spændende, og vi kneb os selv i armen og spurgte, hvad ligger der i denne her interesse? Og vi arrangerede et besøg på skoleslagteriet inde på Køgevej med Else Erikstrup, som var direktør på det tidspunkt, og også der var der god tilslutning. Og så tænkte vi, det må kunne bære en egentlig forening, ja, så vi kan lave noget regelmæssighed over vores arrangementer. Og i dag, hvor vi er 10 år efter, der har foreningen nu op mod 100 husstandsmedlemmer, hvilket er meget, når man tænker på, at det er så lille et område, det faktisk dækker. Ja. Og noget af begejstringen bliver jo næret af, at der er så mange fortællinger, der er så mange interessante historier, hvor der ikke bare går linjer til vores værs isærs livshistorie, hvis nu man har arbejdet på Østervangsskolen, eller arbejdet på træskofabrikken på FDB's garveri på Eriksvej, men der går faktisk linjer ud til den store verden og den store verdenshistorie. Altså, vi tænker, Roskilde er kendt for vikingeskibe, kongegrave og Roskildefestivalen. Men går man tilbage til 50'erne, så var Roskilde faktisk kendt for det, som Niels Jørgen nævnte før, i Europa for fødevareindustri, slagteriskole, slagteriernes forskningsinstitut, som var højeste klasse af fødevareforædling og fødevareproduktion i Europa. Og det vil sige, fra hele Europa hentede man inspiration i Roskilde, i uddannelserne og i forskningen, for at opkvalificere sit eget landbrug og sin egen fødevareindustri. Så det vil sige, der er altså forbindelser fra det lille frimærke af jord og ud til den store verden. Og det er meget specielt. Også Roskilde Ring, hvor der kom racerkører fra Australien og fra England og USA, altså fra Norden og fra Europa, hvor folk i tusindvis strømmede til i 50'erne og 60'erne for at opleve motorløb. Det var noget unikt og var med til at sætte Roskilde på landkortet. Og det var altså før, der var Roskilde Festival. Ja. Jamen det tror jeg, der er mange, der erindrer det der med Roskilde Ring. Og når vi nu taler fødevare, så var der jo også konservesfabrikken. Og ja, DRK, ja. Når man læser historien, ikke, ja, så det er jo fantastisk. Nå, hvem er så medlem hos jer? Hvem kom til jeres arrangementer? Var det kun dem, der boede der, eller kom der også nogen fra nord for banen? Jamen, de kom jo alle vejen fra. Selvfølgelig, ja, selvfølgelig var det folk i nærområdet, der skulle høre, når nu vi havde Snærlevej på tapetet, ikke? Ja. Altså, så kom de jo derfra og skulle høre, hvad Søren, nogen ville sige om det. Men der var også nogen, som siger, jeg er vokset op i Ringparken, det kunne da være meget spændende at høre, hvad det er blevet til at sætte det ind i en større sammenhæng. Så vi oplever, at de kommer mange steder fra. Ja. Men de har en eller anden tilknytning til Roskilde, og vil godt
se noget om, hvad der var engang. Ja. Det seneste medlem kom i går og meldte sig ind via mail, og han bor i Aarup, ja. Altså, som er trods alt 10 km nord for Roskilde. Ja. Og vi må sige, at dem, der kommer til vores arrangementer, er væsentligst mennesker, der er over 60 år. Ja. Altså, som enten har rødder i kvarteret, eller har arbejdet i kvarteret, eller har familie, for hvem det er relevant, at de er en del af historien. Og man kan sige, at det typiske for lokalhistorie, det er, at det er fortællinger fortalt med hjertet. Ja. Så det vil sige, at man ejer selv aktier i det, ja. På en eller anden måde. Ja. Og vi oplever netop den sjove pingpong ved vores arrangementer, at når en fortæller eller en foredragsholder har fortalt det, som han eller hun har på hjerte, så bliver det suppleret op af folk i salen, der lige skal sige, jamen jeg har oplevet, og jeg kan bidrage med, og det du sagde der, det var nok ikke helt rigtigt, fordi det, som jeg husker, det er, og på den måde opstår der et fint samspil, som alle bliver beriget, og alle kan bidrage. Og det synes vi er noget af det lykkelige ved den måde at være forening på, at alle føler virkelig, at de kan bidrage til fortællingerne. Og det er jo også det, der er vigtigt, hvis man skal prøve at samle, skal vi sige, nutiden for efterkommerne, ikke? Og der er jo også blevet mere interesse for det gennem årene med hensyn til lokalhistorie. Er det ikke korrekt? Jo, det synes jeg i hvert fald, fordi det er et eller andet at gøre med, at hvor vi er på vej hen. Altså nu, hvis vi kigger lidt tilbage, jamen, så får vi jo en retning. Så får vi et perspektiv, og kan måske have det med til at afgøre, hvad vi så skal, ikke? Af værdier eller, ja, hvad ved jeg. At man har et udgangspunkt. Det er vigtigt, ja. Tror jeg. Og så er det vigtigt også, at jeg kan huske, at Mark Jensen altid sagde, når han holdt taler, nu er jeg tidligere lærer på Østrandsskolen, ikke? At det kan godt være, at det er slemt at være blind, men det er værre ikke at blive set. Og det her med, at man fortæller sin egen historie, og man spejler sig lidt i de andres, og bliver set på den måde, det tror jeg er meget vigtigt. Det er det, at den lokalhistoriske forening ligesom kan åbne det rum, eller stille den scene til rådighed, eller trække det lærred ned, hvor billederne kan vises. Det betyder rigtig meget for en bydel. Altså, politikere taler om sammenhængskraft, og vi mener, at vi bidrager til sammenhængskraften i Roskilde ved at være med til at give Sydbyen en identitet. Og netop det udviklingsprojekt, der er på vej i øjeblikket, som bliver kaldt for Sydbyen Bobler, og som er sat i værk af Roskilde Kommune, der kan vi jo med vores bog og det lærred, de fortællinger, være med til at give det underbygning. Hvad er det for værdier, der ligger allerede i kvarteret? Hvad er det, der knytter folk sammen? Hvor er det, man mødes? Hvad er det, man mødes om? Det kan vi bidrage med at belyse til det udviklingsprojekt. Ja. Vi skal tale lidt mere om, hvad det egentlig er, der er i området syd for banen. Kan I lige sådan kort skitsere, fordi hvad er syd for banen? Altså Københavnsvej. Populært sagt er det området imellem motorvejen og jernbanen i Roskilde. Og det strækker sig også ud mod øst langs med Københavnsvej, altså forbi brandstationen, forbi Roskilde KFM's boldbaner i Lillevang, og tager de industrier med, der er opstået, også den udfaldsvej, der hedder Københavnsvej. Så det er det, vi kalder for syd for banen. Ja, vi ser det ret bredt. Ja. Altså, det her, det er bare sådan lige, ja, det er cirka det, ikke? Ja. Ja, vi har ikke lufthavnen med, for eksempel. Ligger den i Roskilde Kommune? Ja, det gør den da. Det er Tune. Ja. Nå, undskyld. Så må jeg have et kursus i historien. Nå, men en anden ting, vi skal tale lidt om, det er, hvordan startede så udbygningen? Altså, nu var der de huse der blev bygget tidligt på Eriksvej og sådan noget, ikke? Men den store udbygning, hvordan startede den? Det var jo landbrugs... Ja, der var selvfølgelig nogle gårde i området. Der var også nogle af de købmandsfamilier og vognmandsforretninger i Roskilde, der havde jord syd for banen, hvor for eksempel hestene gik og græssede. Ja. Vognmandsmarken for eksempel er sådan et navn på et område, hvor det var nogle af vognmændenes heste, der havde det areal og kunne gå og græsse der. Ja. Men fra 1840'erne i forbindelse med anlæggelsen af jernbanen, den stod færdig i 1847, Der sker udbygningen med boligkvarter og forretninger. Og også sygehuset i 1850'erne bliver placeret syd for banen, for det var simpelthen der, man kunne skaffe tilstrækkeligt meget jord. Både et amtssygehus og også et menighedssygehus kom til senere. Og den linje
er jo fortsat op til i dag, hvor man kan sige, at bare inden for de sidste 10 år er Rådhuset i Roskilde flyttet syd for banen, Retsbygningen i Roskilde er flyttet syd for banen, så nogle meget afgørende fælles institutioner er nu placeret syd for banen. Ja. Og boligkvartererne er jo så kommet, altså både gammeldags parcelhusområder, man kan finde gader som Gårdsvej og Knudsvej, der egentlig minder meget af sådan typiske provinsbygader, og man kan finde de store boligkvarterer, Ringparken, Bakkegården, Roskilde Vænge, og også andelsboligerne på Stenkrogen, hvor der bor rigtig, rigtig mange mennesker. Nu har du så begyndt at nævne boligområderne. Ringparken, det var jo noget helt specielt, da den blev bygget. Ja. Kan du ikke sige på hvor om det? Det var et meget stort projekt, meget stort anlagt. Ringparken er bygget i tre omgange, og det var meget fremtidsrettet. Altså, der var jo stor boligmangel under 2. verdenskrig og i årene efter 2. verdenskrig. Så både fra statslig side og kommunal side var der stor interesse i at få finansieret boligbyggeri. Og Ringparken var sådan et spydspidsprojekt, hvor man blandt andet også for eksempel fik reserveret boliger til Risø-medarbejdere, så man kunne huse nogle af de elektrikere og ingeniører, der skulle arbejde på Risø. Så der var, man tænkte det, altså det var ikke almindeligt, at den almindelige familie havde køleskab for eksempel på det tidspunkt, men i Ringparken var der faktisk projekteret, at man havde fælles gasdrevne køleskabe i de enkelte lejligheder. Nej, det var fælles for en opgang. Ja, fælles for en opgang. Det var fælles for en opgang, i kælderen, ikke? Ja. Der bor stadigvæk en af de oprindelige beboere. Ja, det gør det. Som, Jamen, det gør der jo faktisk også over i Bakgården, for jeg har været besøg en. Ja. De flyttede jo ind umiddelbart efter det var bygget. Ja. Jeg vil godt lige, med hensyn til det der landbrug, der var, der er jo egentlig en af gårdene, der også indgår i dag, nemlig Maglegård. Ikke? Store Maglegård, ja, som for det er Maglegårdsvej selvfølgelig, ikke? Og det var ejet af hofjermester Theodor Haufsten, og han var en dygtig landmand, og han havde jord helt nede fra Ringvejen, og så derudaf. Han ejede også det jord, hvor dyrskuepladsen, den nye dyrskueplads, kom på senere hen. Ja. Han var fremtrædende i Roskilde, og han var også formand, tror jeg, for bankbestyrelser og sådan noget. Virkelig stor. Han var altså hofjermester, og det vil sige, at han havde også tæt forbindelse til kongehuset. Jeg har set et billede i et lokalhistorisk arkiv, hvor der er troppeparade ude på hans jord, og majestæten skrider forbi. Men de havde også noget andet fælles. De dyrkede også isbådsalæs på fjorden. Okay. Så der var en stor isbåd der nede med X for Christian den 10. på sejlen. Så, og de har leveret mange af de gode billeder, som stammer fra området. Og der alt deres materiale kan man se så i lokalhistorisk arkiv. Men selve hovedbygningen til Maglegård har jo en funktion i dag for madkulturen, er det ikke korrekt? Jo, det er hovedkvarteret for det. Og så er der en afdeling i Jylland også. Ja. Og hvis man kigger på et af de her gamle fotos, så kan man stadigvæk se nogle af træerne. Det er de samme. Ja. Og hans navn står der også, TH, op øverst på murkronen. Men det var jo sådan, at området det blev stort. Det medførte jo også, at Sønder Sogn fik deres egen kirke, Jakobskirken. Hvordan lykkedes det? Det var jo en lang udvikling. Altså midt i 50'erne var der en kreds af mennesker i Sydbyen, som rent kirkeligt jo brugte domkirken. Det var en del af domsognet. Men de var interesseret i at få foden under eget bord og begyndte at holde gudstjenester en gang om måneden i FDF-huset, som lå på Køgevej. Altså cirka der, hvor socialforvaltningen så blev bygget sidenhen, og hvor det nuværende Roskilde Rådhus ligger. FDF-huset fungerede i praksis som et lokalt medborgerhus. Der var også halvdagsbørnehave om formiddagen. Man kunne leje sig ind og holde fester. Der var mange andre beboergrupper, der brugte FDF-huset, ud over FDF-klasserne selv, der selvfølgelig fyldte huset med liv til daglig. Så det at låne FDF-huset til egentlige gudstjenester, det var lå helt i tråd med FDF's profil. FDF er et folkekirkeligt børne- og ungdomsarbejde. Og det begyndte man med i 1955-56 at fejre gudstjenester. Og den gruppe voksede. I 1965 blev der så udskilt et egentligt sogn
det der hedder Roskilde Søndersogn, stadigvæk uden en kirkebygning, men nu med egen kornegn og egne kirkebøger og egen personregistrering. Og man fik lov at bruge Gammel Vor Frue Kirke som sognekirker til begravelse og bryllupper og dåb og konfirmationer. Og der blev dannet et menighedsråd, og man fik så etableret et samarbejde med kommunen om at bygge kirke i Østervangscentret. Det var projekteret på det tidspunkt. Østervangsskolen og Astershjemmet blev bygget, og som den sidste i de bygninger, der udgør Østervangscentret, blev Jakobskirken så bygget og stod færdig i 1974. Og med den samme arkitekt, Jørgen Hartmann Petersen og hans kone Gerda, Jørgen Hartmann Petersen, som i folkemunde blev kaldt for Habakuk, fordi han også skrev sentenser i Politikken, tror jeg, på det tidspunkt. Og er relativt for at tænke sig. Ja. Så Jakobskirken var ligesom slutstenen på Østervangscentret som byggeri. Hvad betød det for området, at de fik deres egen kirke? Men der var faktisk en borgmester i Roskilde, som sagde, det er ikke en rigtig bydel, før der er en kirke. Så det betyder noget for identiteten og for selvfølelsen, det at få en kirke i Sydbyen. Men det var jo oprindeligt en del af domsognet, og Roskilde Domkirke er jo en af landets allerflotteste og mest ærværdige kirker. Så rigtig mange mennesker blev jo ved med at have store følelser for domkirken, og blev ved med at bruge domkirken til deres familietraditioner. Så Jakobskirken skulle også ligesom gøre sig gældende, altså ligesom vinde fodfæste, også i forhold til konkurrencen med storebror nord for banen. Og det mærker vi da stadigvæk. Ja. Noget af, at mange har veneration for domkirken, fordi det er så flot en bygning, og fordi man hidtil har brugt den til familietraditioner. Ja. Jakobskirken er for eksempel ikke nogen typisk bryllupskirke, fordi det er en meget moderne kirke, et flot og både intimt og højtideligt kirkerum, men mange brudepar tænker, at jamen, det skal være den klassiske landsbykirke, som ramme omkring mit bryllup. Jeg skal kunne føres ind af en lang middaggang. Det kan vi ikke tilbyde i Jakobskirken. Og der er det så for eksempel enten Domkirken eller Gamle Vor Frue Kirke, der så bliver foretrukket til brylluppet. Ja, en anden ting, vi også lige skal vende, det er jo området med musikon. Det kan vi jo ikke komme udenom. Da man startede det, hvad var intentionen? Jamen, det har jo det hed jo Unicorn dengang, for det var en betonfabrik. Og det så fandt man så ud af, at nu skulle det være Roskildes nye musiske bydel, og derfor blev det så ændret til Musicon. Og en af de første ting, som jeg kan huske kom, det var teateret Åben Dans. Mm. Og jeg tror, det har været der i over 10 år nu. Ikke? Det har jeg fejret 10 års jubilæum for et par år siden. Og det går helt fint med den moderne dans og de forestillinger der. Og jeg ved, at Roskilde Teater, de lejer sig ind og har mange af de såkaldte smalle forestillinger der. Så der er noget i gang hele tiden. Ja, så vokser det jo, og kunsten på musikeren Erik Schwarzbart, han fik trummet 300-400 mennesker sammen, og de lavede et galleri derude. Og så man fra en arkitekts side, at nej, hvor var det godt det her, det kan vi da godt bruge. Så den store hal med de her betonskinner ude foran, der, hvor glidekranerne kunne køre, det var lige præcis det, de skulle have brugt, da de skulle lave et rockmuseum. Så Schwarzbarts kunst røg ud, og rockmuseet kom ind. Og så kom der flere og flere ting. Så kom der jo det her anlæg til regnvandsbehandling. Ikke? Og der kombinerede man det med at lave skaterbane til børn, til drenge hovedsageligt. Og hvor har vi ellers en drengelejeplads i Danmark? Altså, det er virkelig godt, og det er også præmieret internationalt, ikke? Og jamen, det ene tager det andet, og man har heldigvis fra starten planlagt, at det var et område, der skulle udvikle sig selv. Der var ikke noget med, at kommunen skulle sige, at det skulle være sådan og sådan og sådan. Men man oprettede et sekretariat derude, og så kunne idéerne vokse og udvikle sig. Men man havde fra starten det mål, at det skulle være blandet. Altså beboelse og kulturelle ting, og gerne på forkant. Nu I som kan huske fortiden med den her betonfabrik, hvad fornemmer I med det, der nu er sket derude? Det er faktisk lykkedes rigtig godt. Altså i forhold til den satsning, Roskilde Kommune tog for 15 år siden, da man købte det store industriområde,
så kan man nu se, at satsningen var rigtig. Altså det lykkedes rigtig godt, og man regner med i løbet af de næste 6-7 år, at der er man oppe på 1000 boliger og 1000 arbejdspladser i området. Altså at der både er erhverv, der nedsætter sig, og at man også får bebygget de sidste parceller, de sidste matrikler, der er til rådighed for boligbyggeri. Og så vil det jo, altså, så vil sekretariatet blive afviklet, fordi så har man egentlig fuldført sin mission. Så er det jo så en innovativ, kreativ musisk bydel i Roskilde, der igen altså, bidrager til hele kommunens kulturliv. Den årlige rabalderfest er sådan et udstillingsvindue for alle de grupper, der befolker Musicon, hvor der i løbet af en lørdag og en søndag færdes mange tusind mennesker, der så deltager i danseperformance på asfalten, eller ser kunst, eller oplever idræt, eller skater, eller hvad de nu gør derude. Ja. Og med hensyn til dyrskuepladsen og festivalen, det er jo også noget af det, der har sat Roskilde på landkortet. Ja, bestemt. Altså, dyrskuepladsen med Roskilde Festivalen, det er et kæmpe, kæmpe lokomotiv for Roskilde. Altså, hvis man prøver at google Roskilde, jamen så er det jo ikke byen, der kommer fra, det er jo festivalen, ikke? Der er virkelig, virkelig meget at kigge på omkring det. Og de er jo også utroligt, synes jeg, effektive, altså med hensyn til at organisere ting og finde på nye. Tænk på alle de her små firmaer, der er knopskudt ud af Roskilde Festivalen. Grejudlejning og dit og dat. Og. Det er jo virkelig godt. Hvordan vil udviklingen fortsætte? Der er også den der sø derude. Hvad bliver der ud af det anlæg? Tænker du Himmelsøen? Ja. Jamen, der er jo tænkt noget med moderne skulpturer og sådan noget. Og lidt beton er der blevet læsset derud. Men ja, man har fået en badestrand forløbig, og det vokser der. Og heldigvis har man også fundet ud af, at den her bro, der skulle rende rundt ude i Himmelsøen, at den skulle ikke over til øerne, fordi der var der altså fugleliv, der ville blive ødelagt af det. Så den bro, den kommer i land igen, og så kan man hygge sig med det. Men så nævnte vi lige det projekt, som Roskilde Kommune har i gang i, med bobler for syd for banen. Hvad tror I, der kommer ud af det? Altså det er et projekt, som både satser på at skabe en bedre infrastruktur, altså rent færdselsmæssigt trafikalt, men som også satser på at styrke de forbindelseslinjer, der er mellem mennesker og mellem foreninger og de kreative grupper i Sydbyen. Så jeg håber, at begge dele bliver resultat af de bestræbelser. At det både er oplevelsen af at bo og færdes i Sydbyen, og også at det netværk, der knytter folk til hinanden, bliver styrket. Altså, en del af den boligmasse, der er i Sydbyen, er ret små lejligheder. Men der er også parcelhuskvarterer med forholdsvis dyre ejendomme. Så og i forhold til, hvilket sted man er i livet, er man måske single, bor for sig selv. På et tidspunkt får man børn eller har børn og flytter til Sydbyen, fordi man tænker, der kan børnene cykle til og fra skole, fritidsaktiviteter. Det er et godt sted at bo i Roskilde, som har så rigtig kulturliv. Og hvis det kan komme til at befrugte hinanden mere, de forskellige livsalder, vi har, de forskellige familietyper, vi har, de forskellige ressourcer, vi kan byde ind med i forhold til det fælles liv, der foregår omkring børnehaver, skoler, fodboldklub og musikarrangement. Ja, vi kunne blive ved længe, men jeg kan ikke lade være med helt til slut. Det der udtryk, man havde for mange år siden, der kan man da ikke bo. Altså man så ligesom ned på Sydbanen. Hvordan har man ligesom taget det i sig igen? Jeg ved ikke, om nogen har taget det i sig igen, men vi griner jo af det, fordi hvis det er stedet i byen, der sker noget, så er der altså syd for banen. Ja. Det vil jeg også sige, at jeg er rigtig glad for, at I ville komme, og bare at vi kunne få en lille snak om syd for banen. Og hvis det skulle være sådan, at man har lyst til at gå dybere ind i det, så kan jeg kun anbefale bogen. Så jeg vil gerne sige jer tak, fordi I ville komme, og ønsker jer fortsat held og lykke med det derude. Tak. Og tak for nu, og på gensyn.